Hej og velkommen til lørdagsbrunch. I dag der vil jeg vise jer en opskrift, som jeg kalder æggeblomster. Den består af toastbrød og æg og noget bacon. Og så er der også lidt ost og en smule tomater i. Vi skal også have ugens smoothie, som jeg kalder en sommerdrøm. Skal vi ikke bare gå i gang? Det er en lille ting, som vi rigtig godt kan lide på vores brunchbord. Jeg håber også, at det er noget, du har lyst til at prøve. Vi skal til ugens smoothie, som består af nektariner og appelsiner. Start med at presse to appelsiner. Skær stenene ud af nektarinerne. Put nektarinerne i blenderen. Tilsæt appelsinsaft. Tilsæt sødt isterninger. Vask og blend. Det var ugens smoothie. Hvis du gerne vil se flere videoer, så husk at abonnere. Hvis du tror, at du har nogen, som du kender, eller kender nogen, som kender nogen, som godt kunne have brug for at se nogle af mine serier, eller få lidt inspiration, så del videoen med dem, og så ses vi igen på lørdag.